en tot uld. Så starter jeg med spidserne først. Trækker dem gennem karten. Så lige hopper op og ned lidt med hånden. Så. Nu er det ved at være luftet. Så tager jeg klippeenden. Der får man sådan noget dobbeltklip og alt muligt andet af. Den er som regel lidt mere fast. Og så har man en dejlig tot uld, som man kan spænde fra enden, eller man kan rulle den og spænde den herfra. Man kan også komme den i kartemaskinen, så får man nogle dejlige luftige bats uden en hel masse snuller i.